Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og vi skal spille noget Ticket! Jeps, og det bliver bare awesome, men jeg er løbet tør for noget sådan redstone og alt muligt lækkert. Så vi skal altså have lavet en lille... hvad det hedder... vi skal på en lille ekspedition, det skal vi sgu. Og den her gang, der har jeg valgt at gå den her vej i stedet for. Wow! Det skulle jeg måske lige have tænkt over. Lad os lige prøve at se. Ja, vi skal bare... vi skal derop igen på en eller anden måde. 1, 2, 3... sådan der. Og så kan vi lige mine udenom her. Sådan der. Og så skal vi sådan set bare, eller bare skal jeg ramme den der. Så skal vi sådan set bare længere ned. Og bare af. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og så for, så kan vi fortsætte uforstyrret. Yes, sådan der. Den. Ej, jeg har ikke fået kul med herned. Ej. Kan jeg ikke lave nogen? Det tror jeg så godt, jeg kan. Nej, for jeg har nemlig ikke noget kul hernede. Ej. Typisk. Jo, jeg har da kul der. Ej. Nice. Sådan. Der, 32. Nice. Sådan der. Jamen så er det ellers bare fortsæt, jo. Åh, der blev det to år, det går nok. Hopper lige over det grus der. Det gider jeg sgu ikke lege med. Og jamen, så er det bare fortsæt. Nej, der er noget kover her. Nej, hvor er jeg heldig. Og jeps. Sådan. Jeps, folkens. Jeg tror lige, jeg vil grave ned her, og så hvis jeg finder noget, så vil jeg lige optage igen. Så ses lige om lidt. Jeps, så fandt jeg lige noget ruby her. Simpelthen alt for nice. Og noget guld også. Nej. Og vi er også ved at være faktisk rimelig godt nede. I minen her. Så det er nice. Dan. Og så er jeg selvfølgelig hernede. Sådan. Og vi kommer deroppe, ja. Og der er også noget lave længere ned her, så det kan jo være, at man er lidt heldig. Nej, uran. Yay. Jeg ved ikke, hvad det skal bruges til, men det lyder godt. Ej, der er guld derhen. Ej, hvor nice. Lad os lige se, om der er noget lækkert her. I kanten. Tvivler godt nok, men det kan jo være. Og vi har jo set, der er guld derhen, så der er jo lidt at gå efter. Den. Sådan. Lad os lige se. Vi har vel en masse cobblestone nu. Det havde vi. Jeps. Kan man ikke lige gøre sådan der. Der er der selvfølgelig ikke noget. Bum, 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 bum. Sådan kommer man af med det. Åh, der er sgu da meget her, mand.
der. Men der er ikke noget redstone. Ej, der er jern! Ej! Det skal jeg bruge en masse af. Nå, svært at løbe tør for... for pickaxe også. Ej. Sådan der. Jeg prøver at se, der er ikke noget herinde. Jo. Masse guld også. Nej. Nu er færdig, ikke? Sådan der. Jeps, lad os prøve at gå tilbage. Er det noget Nikolajte? Det var det. Jeg kan også lige så godt tage med. Og redstone, endelig mand. Jeg er jo bare bange for, at jeg ikke noget at finde noget. Yes. Der. Sådan der. Hvor meget redstone har vi nu? 28. Godt nok ikke meget. Og sådan der. Lad os prøve at se. Ej, der er også guld her. Nej. Lækkert. Sådan der. Lad os gå op og gøre status. Vi har stadigvæk en masse udfordringer. Der er den vej, og jeg ved ikke hvad. Så det er nice. Og det er nok også det, der er ret nok ved at lige at mine sådan lidt i forskellige retninger. Det er simpelthen at komme nogle nye steder hen. Hvor der måske er noget mere, flere ressourcer i hvert fald. Men lad os prøve at se, om vi kan få, hvad det hedder, bygget et eller andet hov. Hvor er det forkert, det der? Hold da. Jeg har bare samme problem, når jeg skal ned igen. Men det er da ikke noget at gøre. Den vej op. Sådan der. Oh. Jeps. Skal vi lige prøve at se. Vi skal i hvert fald have fat i nogle... i noget gummi her. Hvad skal prøve at overveje at lave en extractor, måske? Sådan. Og skal vi lige gå herhen for at være helt sikker. Var noget der? Det er ved at være mørkt og alt muligt. Ej, det er så uhyggeligt. Lad os prøve at gå ind og sove lidt i hvert fald. Jeg vil lige sætte det her til at brænde. Og så sætte maceratoren i gang derop. Det var faktisk en god idé. Hånd der. Fanden skal jeg bruge alle det kobbelsten til? Ej. Jeg skal også snart til at kigge på at lave en quarry et eller andet sted. Det kunne da være mega nice. Nej, silverdust. Nej. Iron, skal vi ikke sige det. Sådan. Og så ned med dig. Dig. Jeg har 35 endnu. Nice. Kover. Der. Gravel, det er altså rart at have. Der. Og en generator har vi allerede. Nice. Kover. Ja, nice. Lad os få en på øjet. Okay, vi skal have lavet en masse. Vi ser, hvordan det ser ud her. Og skal vi lige have... ordne alt det her. Sådan der. Bum. Lad os lige se. Hvor meget har vi så? Vi laver en masse ledninger her. Sådan der. 3. Nu sagde mig ikke mange. Det er jo fordi jeg ikke har så meget af det her. Igen, skal lige få lavet nogle kobber, eller er de
Har jeg lagt dem herovre? Ah, nej. Men det kan være, jeg mistede dem dengang, så. Ej. Jo. Nå. Jamen, så er det jo bare i gang med at sætte nogle over. Sådan. Kom i gang. Kom i sving. Ligner det et hvilehjem? Nej, det gør det ikke. Jeg er sat med travlt. Og så skal vi... brug det der i hvert fald. Generator der. Tin, det skal jeg også lave den helvedes masse af. Iron dust. Tin dust og silver dust. Og jeg skal komme efter dig. Skal jeg sætte den til at lave noget tin også? Det gør vi. Sådan der. Øj, ev. Og så skal vi altså derovre. Sådan. Det er jo ikke nok af det. Ah, det tror jeg ikke. Måske til en enkelt, men ja, lad os se om der er noget mere. Det var der deroppe, nej. Ej, røg den der. Ej, hvor møg. Laver vi det bare ny. Skal ikke komme an på det. Gør så der, sådan der. Til. Ja, det kan da godt være, at man skulle til at overveje at lave en extractor i stedet for. Kan det være, at det gav lidt mere? Det ser ud til at være noget her. Jeg gider ikke til at beskære dem, gør vi? Ja. Prøv at se. Jeg tror ikke, det giver noget. Nej. Gør det heller ikke. Men hvad fanden. To. Og eddermame går nok fisen der. Sådan. Se hvad sådan en extractor der, den hvad det koster at lave den ene så. Extractor, er den der? Boom. Skal jeg sådan en? Ej, det synes jeg bare ikke gider. Ej, det vil jeg altså spare væk. Jeg vil hellere have noget strøm lige nu. Det vil jeg altså. Det er så nemt. Skære dem her. Og to mere. Ej, bonus. Og kan vi lave noget mere? Hvad er dem her? Oh, der skal vi lige... okay. Sådan der. Sådan der. Okay. Nej, så har vi 11. Nej, var det fint. Jeg tror, vi skal bruge en mere eller et eller andet. Der er to der. Nice. Sådan der. Okay. Jep, så skal vi bruge noget circuit her. Kom nu. Vi skal bruge to circuits i hvert fald. Så 2, 3, 4. Ja, det var alle sammen. Vi tager os den der med det samme. Og så skal vi have... nå, vi ser om vi kan finde ud af at lave det igen her. Jeg kan bare aldrig huske det. Sådan der. Og det er sådan der. Og så to der. Jeps. To der. To der. To der. Så har vi to af dem. Nice. Generator der. Og der.
Ej, jeg mangler glas jo, for helvede. Så det er godt, jeg har noget sand, mener jeg. Eller mistede jeg det sidste gang? Ellers laver vi sgu bare noget, så kan vi ikke være. Og cold dust skal vi også bruge. Åh, shit, man. Jeg er med mig i gang. Nå, der var noget iron, nice. Cold dust, 2-3. Værsgo. Prøv lige at komme i gang, ikke? Hvordan ser batboxen ud? Ej, der er masser. Masser af strøm lige nu. Super. Det er ved at forme sig. Det er det sgu. Hvad vi skulle sætte noget iron i gang her? Boom. Ved aldrig, når du får brug for jern, efterforskning. Aldrig nogensinde. Sæt dem derind. Sådan. Ej, jeg er også ved at dø og alt muligt. Eller, jeg er ved at sult. Det skal man holde øje med. Sådan der. Godt nok lige blive lidt syg, men hvad fanden. Kan jeg gøre lige godt hver gang. Og være færdig med det der. Oh, der skulle jeg sat. Det var det her, jeg skulle have sat ind i ovnen. Ej. For hulen der. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Au. Au, au. Tak. Og så skal vi lave noget glas. Jeg tager det der væk. Sådan. 1, 2, 3. Værsgo. Go, go, go. Skal jeg lave det en eller anden ovn af en slags, tror jeg. Information panel extender. Nice. Så, en mere. Kom så. Kom nu. Se om jeg kan huske at sætte det rigtigt. Det kan jeg nok ikke. Sådan der. Så for satan. Nu skal Mr. Forcing op. Sådan. Okay, here goes. Der. Og det er sådan der, eller så er det omvendt i hvert fald. Det var omvendt, selvfølgelig er det omvendt. Sådan der. Solar panel, værsgo. Bum. Op og sæt den til. Og så skal vi nok fjerne en vindmølle, tror jeg. Men det er jo godt nok, fordi så får vi nemlig en generator, så kan vi lave en ny solenergi. Det er nice. Skal vi sætte den? Skal ikke sætte den her? Og der. Og se, nu får den ikke sol, vel? Den er i skyggen. Så hvis vi fjerner den der op. Så lige tager den der. Generator. Så kommer der sol. Nej, hvor er det fint. Så. Nu er det vel lige noget. Hvis nu jeg sætter noget til maceratoren dernede. Eller det kan være, der allerede er det. Nej, det var der ikke. Men hvis nu jeg sætter noget til. Se, hvad skal vi sætte til? Hvad har vi? Jeg har noget der. Det skal noget sand. Sådan der. Hvordan kører batboxen så måske? Jamen, den kører da i plus. Sådan nogenlunde. Den følger der godt med. Ej, hvor nice. Ej, hvor nice. Og det kører bare. Eller hvad? Sådan der. Ja, ja, stille og roligt. Så det er godt nok. Det er godt nok. Men jeg tror, vi skal til at begynde at bygge lidt på huset hernede i næste afsnit. Og jamen, det bliver stort. Det bliver rigtig stort. Vi skal have lagt gulv og alt muligt. Og så skal vi nok også til at begynde med noget red power, inden det bliver alt for sent. Skal have lavet nogle detaljer i hvert fald, det er helt sikkert. Så det bliver rigtig sjovt. Eller også så. Ja, det kan godt være, at vi skal fortsætte lidt med det her maskiner her. For eksempel sådan en extractor der, det kunne faktisk være rimelig nice at have. Så jeg bare kan lave selve træet om til gummi med det samme. Det kunne være mega nice. Men nu må vi se, hvad det bliver til. Men i hvert fald, folkens, indtil næste gang. Hej.